Mr. Go. De l'homme en veste, évidemment. Même sa meilleure street, Pieco, là, sur une rue. Pieco, fucking clown. Et il a endda tårer, tror jeg. Jeg hørte faktisk, sjovt nok, jeg var sad på fjernsynet, jeg var på DR2 i dag. Ja. Så var sådan for radio, fordi det var sådan noget, Palæstina skulle anerkendes som stat, og om Palæstina skulle optages i FN, ikke? Og så kom Morten Messerschmidt på, hvor han sagde sådan noget, kender ikke noget til Palæstina? Ja. De der bebyggelser på Vestbredden. Mm. Han retfærdiggjorde det. Han retfærdiggjorde det, at ødelægge Palæstina. Mm. Og han er forældet. Hvis jeg nogensinde, hvis min musikkarriere kommer dertil, at jeg skal stå og give hånd til de der mennesker, ikke? Jeg spytter. Jeg svæver på mit liv. Jeg spytter PRK i ansigt. Jeg spytter. Det er så ulækkert. Det er bunden af bunden. Det er virkelig bunden af bunden. Det er så pinligt for Danmark, at de findes. Mm. Jeg håber, nogen dræber. Det har du mit ord på. Jeg håber, nogen dræber PRK og Morten Messerschmidt.